Mit helt store ønske for efterårets valgkamp er, at forældre til elever i folkeskolen fortæller, hvad det er, de prioriterer. Vi har mulighed for at bevare lektiecaféerne, hvis vi vil. Vi har mulighed for at lave en masse spændende forskellige valgfag sammen med lokalsamfundene og foreningerne. Vi har mulighed for at sende lærerne meget mere på efteruddannelse, end vi gør i dag. Vi har mulighed for at prioritere flere timer i skolerne, hvor der er mere end en lærer til stede i rummet. Mulighederne er rigtig mange. Mit helt store ønske er, at du vil være med til at tænke i, hvordan at Middelfartskoler bliver endnu bedre, end de er i dag. Du kan skrive til mig enten her i kommentarsporet, eller du kan lægge en besked. Jeg glæder mig til at bygge fremtidens skoler sammen med dig.